og action. Så laver vi lige en kort optagelse. Vi er nede og spise pizza. Og er lige for meget bare gå ned og spise en pizza og så gå hjem. Så er vi gået 4 km. Så jeg er træt i dag, så jeg går hjem nu. Jeg vil bare lige lave en kort video. Det er John fra Monko TV. Og nu bryder solen frem her. Bag skyerne. Og vi kører bare hjem og ser en film. Vi er trætte. Og god søndag.